Hvad skete der der? Skete der noget? Ja, man bliver overrasket til sidst der. Så går det bare nedad, og så har der bare ikke noget bremseeffekt, altså, fordi så letter det hele. Ja. Så fik jeg gældt for meget på forbremsen. Ja. Når man kører lidt for tæt, ikke, så må man nogle gange ikke...